endnu. Hvordan er det at stå inde som forsvarsspiller og så kigge bagud og se Søren Rasmussen bare tage bolden, som det passer ham? Jamen, det er det rare. Man behøver ikke at kigge bagud. Man ved bare, han tager den, ikke? Jeg prøver lige at kigge ned, hvad det egentlig er, jeg vil gerne spørge dig om. Dejlig aflevering fra Chris Holm. Sen alder stadigvæk har den hurtighed, han havde tidligere. Altså virkelig fat lige nu, Søren Rasmussen. En fantastisk præstation, fordi sønderjyske spiller sig egentlig til rigtig fine muligheder, men han står bare dernede og har trukket gardinet for. Vensen har lod ham udskifte. De har lavet et mål de seneste 9 minutter. Hey, hvor er det vildt. Det er vanvittigt. Søren Rasmussen, en redningsprocent på 59. Hvorfor står du så godt i dag? Jamen altså, vi får sønderjyske i de rette situationer. Det er godt forsvarsspil, og så får vi de, som sagt, de afslutninger, som jeg ønsker. Og så har jeg også stået der, hvor jeg skulle stå. Så det er det, der betyder. Der skal mere til at passere Søren Rasmussen. Bjerringbro, Silkeborg, banker sønderjyske med 35-25. Se håndbold på TV2 Sport og Sport TV2.dk.